bliver forkølet. Så hvor blev hun af? Kom med mig, Perser! Perser! Hej, snakker jeg med Sporløs? Ja, det er Louise Wulff fra DR1. Min datter, hun blev bortført. Nej, jeg ved ikke hvem, men I will find them, and I will kill them. Vi er på sagen. Demeters datter blev sidst set her omkring, før hun pludselig forsvandt. Demeter ved ikke, hvor hun er, så hun har derfor tilkaldt os. Vi er på sagen for at finde Perser, Demeters datter. Demeter? Ja? Louise Wulff. Okay, med Demi. Demeter, jeg kan forstå, at du mangler din datter. Det er rigtigt. Vi har fået et anonymt tip fra Helios om... Sagde du ikke, det var anonymt? Lige meget. Vi har i hvert fald fået et tip om, at hun befinder sig det varmeste sted, du kan forestille dig, og hun er blevet bortført af Hades. Er hun i helvede? Nej, bare Afrika. Ja. Okay. Ja, det siger jeg. Jeg får desværre at vide i min øresnegl, at vi er gået konkurs, og vi kan desværre ikke sende dig til Afrika. Hvad skal jeg så gøre? Det må du selv finde ud af. Det mener, den her sag, den klarer du snilt. Hvad fuck? Nå, skal vi aldrig have noget frokost, eller hvad? Fucking Sporløs, jeg har for helvede ikke råd til at komme til Afrika. Jeg har brug for et job nu. Barnepige søges. Så kan jeg komme til Afrika. Så kan jeg finde min perser. Ja, Demeter, du må gerne komme til samtale. Go. Tag plads! Tag endelig plads! Jeg står fint her. Okay. Velkommen til. Jo, tak. Jeg hører, du gerne vil passe min lille barn. Ja, det vil jeg gerne. Det var fint. Det synes jeg, du skal. Ja. Du starter bare fra nu af, og så finder vi ud af. Det er bare kom. Okay. Kom ind. Demeter, jeg har pengene med. Så kan jeg komme til Afrika og se min perser. Gud, jeg er her allerede. Nej, vent. Argentina, er det i Afrika? Nu er jeg i Afrika. Perser! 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 Jeg er lige her. Hej, mor! Perser! Hvad lavede du mig? Rolig nu, mor. Det er okay. Det er okay. Bare rolig, jeg kommer tilbage til vinter jo. Det er alligevel alt for koldt derhjemme, og jeg kan alligevel ikke fordrage kulde, så vi ses igen til vinter. Nå, ja okay. Jeg forventer at se dig. Vi ses det næste vinter. Hvordan kunne du færdig ham, der bortførte dig? Jamen han er jo en dejlig dreng. Prøv lige at se, hvordan han står og vinker over i vinduet. Hallo? Ej!